Vil du have en hjemmeside, der er i harmoni med dit brand? Så kig lige med her, for i dag der vil jeg fortælle, hvordan du meget enkelt indsætter dine brandingfarver i elementer på din WordPress hjemmeside. På den måde der sikrer du, at du skiller dig ud fra mængden, og at din hjemmeside afspejler dig og din virksomhed. Har du nogensinde overvejet, hvordan at branding kan påvirke din hjemmeside og det visuelle udtryk på din hjemmeside? For det at have en hjemmeside, som er i harmoni med dit brand, det er ikke kun sådan en lille visuel detalje, at dine farver er sat korrekt op. Det er en vigtig del af din virksomhedsidentitet. Når farverne på din hjemmeside det matcher dit brand, så er det ikke kun med til, at din virksomhed fremstår mere professionel, men det er også med til at skabe en sammenhæng mellem dine platforme, sådan så at det skaber noget genkendelighed hos dem, der besøger din hjemmeside, og derefter også dine sociale medieplatforme, YouTube, Pinterest, eller hvad du bruger i dit firma. Så i dag, der vil jeg vise dig, hvor let det er at sætte dine brandingfarver ind i elementer på din WordPress hjemmeside. Så kom med over i WordPress og elementer, så skal jeg vise dig, hvordan du gør. Jeg er nu hoppet ind i en test WordPress hjemmeside, jeg har lavet til netop det her formål. Og jeg har installeret elementer, så det hele er klar til, at vi nu kan gå i gang. Jeg har også lavet en testside, som vi skal arbejde med for at få sat de her farver op. Det kræver selvfølgelig, at først og fremmest, at du har fundet dine brandingfarver allerede. Hvis ikke du har det, så er det første skridt, du skal i gang med. Men til det her, der siger vi, farverne er fundet, det hele er på plads, de skal sættes op i elementer. Så jeg går ind på sider, finder den her testside og redigerer med elementer. Nu kommer jeg så over på en side i elementer, hvor jeg kan sætte de her globale farver op. Jeg klikker på, jeg er inde på siden her, og så er der det her toppanel, hvor der er sådan nogle sliders, ikon for sliders, hvor det er til indstillinger for webstedet. Hvis nu at din WordPress ikke ser sådan her ud lige nu, så kan det være fordi du ikke har fået den nye top menubar. Så klikker du herover på en hamburger menu, og så kommer du ind på, nu er det en anden menu der er her, fordi det er den nye menu, men du klikker på hamburgeren, og så kommer den her venstre navigation fra, og det er den du skal have fat i. Så skal du have fat i den der hedder globale farver. Her der har du en måske alt efter også dine indstillinger. Det handler rigtig meget om hvordan du indstiller dine elementer, hvordan du sætter den op. Jeg har sat den op til, at jeg har sådan en preview af de farver, der er i og skrifttyper, der er i skabelonen. Det kan jeg hurtigt slå fra ved at fjerne den her Show Global Settings. Og så er jeg tilbage til overskriften og teksten, som jeg skal redigere i. De farver, du ser lige når du har installeret elementer, det er sådan nogle basic farver. Det er dem, vi skal have ændret. Og jeg plejer gerne både at ændre farver, men jeg ændrer også navngivningen, sådan så at det bliver lettere at finde frem til. Jeg starter med min primære farve. Jeg har mine farver liggende heroppe i en udvidelse eller extension, der jeg har i Chrome, hvor at mine brandingfarver ligger, og det er dem, jeg vil gå ind og indsætte i dag. Så hvis jeg vælger min første primære farve, så kan jeg lige klikke her ind på primær, og så indsætte den farve. Så vil jeg samtidig lige dobbeltklikke herover og så ændre den til mørkgrøn.
Det gør bare, at når jeg skal ind og vælge farverne senere, så bliver det lettere at genkende, at der står mørkgrøn, plus at det jo også er den mørkegrønne farve, der bliver vist her. Min sekundære farve. Der går jeg lige ind her og finder min sekundære farve. Og så sætter jeg på samme måde den ind her. Kalder den for lysgrøn. Så er der min tekst. Det er den her sorte. Den beholder jeg som tekst, fordi det er meget fint lige at navngivning til det. Og så er der markering eller accent farven, og den har jeg her. Men nogle gange så har vi jo flere farver end bare lige de her 4, som der er i som er forudsat eller prævalgt. Så kan du klikke på eller hernede under brugerdefinerede farver, der kan du klikke på tilføj farver. Og jeg har for eksempel en baggrundsfarve på min hjemmeside, og det er den her. Den vil jeg gerne have med. Der skriver jeg baggrund. Og så kan jeg se, at jeg har ikke min tekstfarve med her, når jeg har den lyse tekst, hvis nu jeg har en mørk baggrund. Så der tror jeg bare, at jeg lige nu her vælger en... Nu skal jeg lige fjerne mig selv her lidt. Der vælger jeg bare at sige, at det skal være en helt almindelig hvid lige nu. Jeg kalder den hvid tekst. Sådan. Nu har jeg sat mine farver op. Hvis jeg klikker på, de skal lige gemmes først. Og så laver vi lige en opdatering. Så kan jeg hoppe ind på mine globale farver. Så kan du se de globale farver, de ligger herinde. Og hvis jeg går tilbage til indholdet på hjemmesiden, så kan jeg gå herop i overskriftniveauet. Og så kan jeg her under stil, tekstfarver, der kan jeg klikke på den her globus. Og så kan jeg gå ind og vælge den tekst, det skal være. Det kan også være, at mine overskriftniveauer, de skal være mørkegrønne, eller en helt anden farve. Så kan jeg hurtigt her gå ind og vælge den farve, det skal være. Hvis nu, at jeg vil have en helt tredje farve, eller fjerde, eller femte, eller syvende farve, så kan jeg gå ind her og vælge den, og så sige, jamen, jeg skal også have, lad os sige, den her grønne farve. Så har jeg valgt den i farvepanelet her, og så kan jeg klikke på opret en ny global farve. Klikker jeg på plusset, og så kan jeg lige give den en farve, eller et navn, og så klikke på opret. Så ligger den her også inde i min farvepalette, hernede i listen, og hedder mellemgrøn. Så enkelt er det at tilføje farver til, eller globale farver til din Elementor hjemmeside. Og fordelen er, at du skal ikke huske de her hekskoder, som det her, det er en hekskode, hedder det. Dem skal du ikke huske i hovedet, for det kan man bare ikke huske alle de her farvekoder i hovedet. Nu ligger de herinde, sådan så at du bare kan gå ind og vælge dem. Super enkelt og let at sætte op. Giv lige et like, hvis du også synes, det var super enkelt at sætte de her farver op i Elementor. Det er nemlig rigtig enkelt, når du lige ved, hvordan du skal gøre. Hvis du er usikker på, om du har fået sat dine brandingfarver op korrekt, eller om du har de rigtige skrifttyper, og generelt om din hjemmeside den egentlig er sat op til, at
afspejle dig bedst muligt, så book en gratis hjemmesideanalyse. Du kan finde linket lige hernede i beskrivelsen. Så vil jeg tage et kig på din hjemmeside og vende tilbage med, hvordan du kan optimere den bedst muligt. Jeg håber, du synes, det var super let at få sat de her farver op i Elementor. Og som sagt, giv gerne et like, hvis du synes det. Og det er også med til at please YouTubes algoritme, så jeg kommer længere ud til andre, som også kunne have brug for at se den her video. Og abonner gerne, hvis du vil have flere tips omkring webdesign og branding, men også om Canva tutorials og ChatGPT prompts og andre ting til din virksomhed, som jeg fortæller om på den her kanal. Og ellers, indtil næste video. Hej!